Jeg skal fortælle lidt om, hvordan man kan brodere med maskesten, hvis man gerne vil slippe for at skulle strikke sit mønster ind, så man slipper for de mange tråde bagpå. Hvis jeg så skal lave et maskesten her, og eksempelvis skal lave et heroppe, jamen så vælger jeg også at tage min nål og sætte den op lige under det sten. Så det er det her sten, jeg gerne vil lave. Igen, spillet ligger her. Det hæftes ind under masken ovenover. Og slutter, som det startede, så har jeg broderet endnu sten. Nu skal jeg lave sten herovre. Kommer op igen, lige under det sten, jeg vælger. Hæfter tråden ind i masken ovenover, så den følger den strikkede maske. Og slutter, som jeg begyndte.